Monsun præsenteres i samarbejde med Gøgler Produktionsskolen Aarhus. Uka chaka uka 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 chaka uka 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 chaka uka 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 chaka uka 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 chaka. I can't stop this feeling deep inside of me. For Aarhus. Jeg har damp. I am the alpha omega, the fuck did you say? Velkommen til Monsun TV. Jeg hedder Anders. Jeg hedder Cecilie. Vi skal se en kortfilm. Den hedder Bad Trip. Ja, den er spændende. Thank you.
Bad Trip, den var, den var spændende, synes jeg. Også det der helt til sidst, hvor han helt til sidst der, hvor han havde kokain i overlæben. Det er vildt, hvordan stoffer kan påvirke folk sådan. Ja. Men vores næste kortfilm, den er lidt i samme boldgade, så den synes jeg bare, vi skal se. Yes. Hvad fanden er det? Ej, Kasper han kiggede den på mig lige før. Det var mega sødt. Han er også rimelig cute. Jeg synes, du skal gå efter ham. Ej, how fast. Så sådan er det jo. Ja. Det er ikke mig. Så jeg synes, det var dig. Du ser faktisk godt ud i aften. Det er godt, ja. Det er bare typisk med den her. Fordi jeg har faktisk sådan noget her. Du skal prøve at tage. Hvad er det? Det er sådan en, der får en til at have det rigtig sjovt. Hele aften. Er det ikke farligt? Jeg har taget min. Jeg har det mega grineren. Okay. Så tænkte jeg bare, om du vil tage den sammen med mig. Så jeg går bare ud til de andre igen. Nej, jeg har det er en kendt by, det er hjemme. Nogle gange, når svampe de går en tur, så kan jeg godt lide det. Pils ikke. Fucking lort. Jeg skal virkelig brække mig. Du sidder sådan, der er det dårlige. Du vil ikke mene ved siden af. Bare lidt, lidt. Kom.
plastic watering can for a fake Chinese rubber plant and a fake plastic girl. Up from a rubber man in a town full of rubber plants to get rid of itself. The words are out. Some of them want it. Blackout, det var spændende. Ja, lad os gå videre til nummer 3. Det gode hjørne. Det glade hjørne. Det glade hjørne, undskyld. ja, velkommen. Han er Kimsen, han er Kimsen. Han er her, han er der, han er her, han er der. Han er Kimsen, han er Kimsen. Han er Kimsen i det glade hjørne. Kimsen i det glade hjørne. Bitches. Get the water, nigga, and go in there. Ah!
have some motherfucking bootleg fireworks shit! Oh shit! Altså, jeg ved ikke, hvor glad jeg lige synes, det var. Jeg synes, det tog en lidt anderledes drejning, end hvad jeg lige havde regnet med. Mm. Det var spændende, synes jeg. Ja. Ja. En gangster kan også være bange. Det er også en lidt kortfilmagtig. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping, and the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. In restless dreams I walked alone. Narrow streets of cobblestone, 'neath the halo of a street lamp. Jeg synes godt nok, det er synd, at hans skummekylling døde. Jeg ville også være ked af det, hvis min gjorde det. Det var lidt komedieagtigt, ikke? Jo. Til vores næste oplæg, der skal vi se en med en meget anderledes interesse, og den kommer her. Johns livspassion har nået nye højder. Han har nemlig sat sig for et meget ambitiøst mål. Han vil nemlig inden for næste uge slå rekorden for at bygge verdens største korthus, og det har ikke været forsøgt siden 1937. Jeg har stablet kort så længe jeg kan huske. Jeg har samlet erfaring i mange år. Jeg håber, det kan hjælpe mig med at vinde en rekord. Selvom det ikke altid går godt, kan John altid finde støtte hos sine venner. Hvad synes du om Johns hobby? John? Jamen altså... John, han er super cool, altså. Han er nok min bedste ven, tror jeg, egentlig. Altså, jeg kender ham super længe, og han er en pissefin fyr, det synes jeg. Hvordan tror du, hans chance er for at vinde? Det er sgu nok meget højt. Altså, han har trænet rigtig længe og rigtig hårdt på det. Altså, hans hobby, den er super spændende, super spændende. Opgaven er ikke nem, men folk har stor tillid til Johns evner. Hvor lang tid har du kendt John? John? Jamen mig og John, vi har fandme altid været venner, siden ja, vi gik folkeskole sammen og alt muligt. Det var ja, John, mand. Jeg elsker John. Hvad synes du om Johns mål? Jeg støtter ham sgu i alt. Jeg synes, det er rigtigt. Det lyder utrolig spændende. Og i det, han laver. Det synes jeg, at det lyder som godt. Jeg støtter ham. Johns venner har stor tillid til ham, men hvad tror han selv om sine chancer? Hvordan ser du dine chancer for at slå rekorden? Jeg ser dem som ret høje efter mange års benhård træning. Hvad er hemmeligheden bag at bygge kort? Der er for eksempel, at man skal have håndlavet bonsai-papir fra Mongoliet. At luftfugtigheden, den skal være ret lav. Og så skal man huske talkum på hænderne. Og det fineste birketræsbord med det lækreste lak fra Island. Og så skal man have indre fred. Du er en utrolig uinteressant person. Den var også god, synes jeg. Meget spændende. Ja. Skal vi komme videre til Café... Kaffetyven. Sort-hvid film. Thank you.
Jeg synes godt nok, det er synd, at han kommer til at myrde den forkerte. Ja. Skal vi komme ned til nummer 6? Det synes jeg vel, at vi skal. Der står stop... Stop voldtægt. Stop voldtægt. Det er et... meget seriøst emne. Ja. lad os se den. Han tog mine penge. Kan låne 5 år? Det kan jeg godt. Nej, tak. Hvad skal det? Han tog min livsenergi. Åh, ja. Ej, må jeg smage? Han tog min kugle. Må jeg også prøve? Jo! Værsgo! Mange tak. Han tog min dame. For tredje gang. Jeg gider altså ikke drikke kaffe med dig. Det er bare for mærke. Vil du med, når du har kaffe? Det vil jeg gerne. Så jeg tog hans mødom. Jeg skal lige vise dig noget. Prøv at komme. How could this happen to me? Jeg tror, de havde en god fest efter det skete. Okay. Så skal vi se nummer 8. Og til vores næste indslag, der har vi en med endnu en meget interessant hobby, og den kommer her. Yes. Stik. Den var spændende, også sådan, den havde en god afslutning, vil jeg sige. Ja, så skal vi videre til nummer 9. Ja, og det var sidste indslag i dag, så jeg synes, vi skal slutte af med en rigtig fin lille musikvideo. Yes.
Skal vi så runde af? Ja. Det var Monsun TV. Det sidste vi havde. På gensyn næste fredag. Hej hej. Hej.